if you fucking the night. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag spiller vi noget Skyward. Det er jo fedt nok. Jeg ville have gjort det her længe, men jeg har prøvet rigtig mange gange, men så skete der et eller andet, og ja, og serveren lagget og alt muligt. Men der er også rigtig mange inde her. Men ja, jeg tænker bare, at vi hopper ind i gamet, så vi ses ind i gamet. Bye. Så er vi inde i gamet, og ja, det er jo rigtig fedt. Ja, men jeg Enderped. Men jeg forstår ikke lige, hvorfor der ikke er sådan andet. Hvad kan man sige? Nej, det er der ikke. Jeg tror lige, det var en dårlig Enderped. Der er noget. Okay, Infinite Steel. Sådan der. Okay, sådan der. Okay. Bange for, at der bare kommer nogen og bare... I ved bare sådan... det er Wonderpuds. Altså bare sådan flækker mig bare bagfra. Så jeg nærmest ikke kan stå op. Okay. Fuck! Yes. Så, held og lykke, siger jeg bare. Jeg dræbte bare Savage, altså. Fuck! Det var heldigt, det der er du. Fuck. Har jeg ikke et eller andet der? Ej, for fuck. Bare bange for, at der bare kommer nogen. Kender I det? Fuck. Dumme. Det der ikke. Det der, det var bare... Det var ninja. Protection 2. Altså, det er jo fandme godt. Så har vi også TNT, altså. Fuck. Endelig. Sådan der. Fuck. Skynd mig. Hurry up. Nu er jeg off. See you later, alligator. Jeg må ikke rigtig... Okay. Yes. Fuck. Venlig. Fuck. Jeg vil så gerne kunne nå ham. Fuck. Jeg vinder den her. Yes! Jeg vandt den. Yeah. Okay. Det der ikke godt. Det var godt, det der. Jeg tænker, vi tager et mere game, og så ses vi sgu. Ja. Så er vi inde i et game igen. Det her, det er sådan lidt mere dejligt, det her.
på en måde. Jeg ved ikke lige, om jeg fik det til at lyde godt. My fuck. Hey, Dor. Din lille kramfræs. Og jeg flækker ham der. Jeg skal skynde mig. Se, man når det ikke. Man kan slet ikke nå det. Ja, det var sgu lidt dumt af ham. Jeg nåede det. Lag. Fuck. Er der ikke andre, eller er det... Eller hvad? Der er lidt der. Sådan. Fuck, hvor er godt. Iron Sword. Ja, jeg var bare sådan fucking ninja. Fuck, hvor godt. Jeg tror fandme lige. Vil ikke lade ham skubbe mig ned og leve. Det har jeg. Det har jeg sgu prøvet et par gange. Og det er ikke sjovt. Nej, det er fandme ikke. Der. Dumme mand, hvad fuck laver han? Nej, jeg kan ikke. Kunne ikke. No. Det var sgu easy. Nå, men jeg vil sige tak, fordi I gad at se med. Jeg håber, I nød den her, og ja, vi ses sgu. Bye bye.